Her er en tændstikæske og en terning. De har begge 6 sider, og der er derfor 6 mulige sider, de kan lande på. For terningen gælder det, at der er lige stor chance for, at den lander på en hver af de 6 sider, altså en sjettedel, mens der for tændstikæsken, på grund af den anderledes facon og det anderledes materiale, må forholde sig anderledes. Mit bud er, at der er størst sandsynlighed for, at tændstikæsken vil lande på en af de store sider, som jeg har markeret med rød og blå. Jeg vil gætte på ca. 44% chance for hver side af de store sider. Så vil jeg gætte på, at der er en lidt mindre chance for, at den lander på en af de 2 sider med svovl, som jeg har markeret med orange og blå. Det har jeg anslået til ca. 5% chance for hver side. Og så har jeg gættet på, at der er en lille chance for, at den i gang imellem lander på en af de korte sider, som jeg har markeret med grøn og gul. Forsøget udføres ved, at tændstikæsken lægger et lille stykke ud over bordet, og man så kaster med tændstikæsken ved at slå til den og notere, hvilken side den lander på. Jeg har valgt at udføre forsøget 100 gange. Og det foregår sådan her. Efter at have udført forsøget 100 gange, ser jeg på de hyppigheder, jeg finder. Og jeg finder, at hyppigheden for den blå og røde side, altså de 2 store sider, ligger meget tæt på, men lige underkanten af, hvad jeg havde forventet eller gættet. Mens hyppigheden af antallet af landinger på de korte sider, på den gule og grønne side, ligger meget tæt på det forventede. Til gengæld så ligger hyppigheden for siderne med svovl, altså den lyseblå og den orange side, en smule over, hvad jeg har forventet. Det tænker jeg kan have noget at gøre med, at den tændstikæske er en ustabil form, så at den kommer ud af facon, og derfor måske lettere begynder at lande uforudsigeligt. Hvis jeg prøvede forsøget af med en pakke kort, som har nogenlunde samme facon, men en mere stabil facon, så vil jeg forvente at få et resultat, hvor at hyppigheden for at lande på de 2 store sider er højere. Hvis vi ser på et søjlediagram over hyppigheden, så er det meget tydeligt, at det er de 2 store flader, hvor at sandsynligheden er størst for, at tændstikæsken lander. Men det er måske endnu mere illustrativt med et cirkeldiagram, hvor at det bliver tydeligt, at procentsatsen for den røde og den blå flade tilsammen udgør markant største udfaldsrum.